Når du skal montere dør og vinduer i din hytte, begynder du med at montere de udvendige gerækter. Husk at sætte gerækterne, så der er plads til, at hængslerne kan bevæges frit. Når du har sømmet de udvendige gerækter på, kan du montere dør og vinduer i hytten. Både dør og vinduer monteres udvendigt fra på samme måde. Tilpas så frigangen er ens hele vejen rundt, og søm dem fast. Indvendigt monterer du inddækningen, så den skjuler åbningerne langs døre og vinduer. Til det danske klima kan du for at undgå træk med fordel isolere hulrummene mellem karme og vægge, inden du monterer inddækningerne. De yderste lister har en sådan længde, at du kan afkorte dem i smig, så det ser pænest ud. Det er en god idé at dykke stifterne, især hvis du senere vil spartle og male. Til hyttens vinduer medfølger en æske med tilbehør, som du skal montere, før vinduerne er helt klar til brug. De hvide plastpropper bruges til at lukke de ubenyttede monteringshuller i falsen. Den medfølgende tætningsliste monteres i vinduernes fals. Stormhaspen monterer du i de forborede huller. Det er vigtigt at sikre en god ventilation af hytten. Det kan du f.eks. sørge for ved hjælp af et hulbor og derefter montere en rist i hyttens væg. Ventilationsriste leveres ikke med Abrostugan, men hos dit byggemarked har du mulighed for at finde en velegnet rist. Nu er du nået frem til de sidste detaljer. Fodlisterne, der skal skjule frigangen mellem gulv og væg, måles op, saves i smig og sømmes på.
Så med fodlisten lukker du åbningerne langs loftet ved at tilpasse og montere en skyggeliste. Arbostukkeren leveres uden fundament, dørgreb, tagbelægning, træbeskyttelse eller maling. I dit byggemarked kan du få råd og vejledning med at vælge de produkter, der passer til dit behov.